gravid, ikke gravid, af Signe Strømberg. Kære du, i denne lille fine boglette, ja, det er ikke en mastodont, kan du læse en ærlig erindring om mit fertilitetsforløb og årene derefter. Det er klart, jeg ikke blot lægger alt, for så vil bogen være omfattende, men jeg synes nu, jeg har fået det vigtigste med. Ser du, bogen er skrevet for mig selv, rent egoskriv, men alligevel, jeg våger den påstand, at den er værd at læse for dig, der er pårørende til en ufrivillig barnløs, eller måske kollega, eller nabo. Jeg er blevet opfordret til at gøre det, skrive den. Jeg tør give barnløsheden en stemme, et ansigt, noget, der måske kan være retningsgivende eller hjælpende for andre, især udenforstående. Kapitel 1. Cykelanekdote. Forestil dig følgende. Du har været 6 år om at spare op til en cykel, en mountainbike om du vil. Endelig har du fået pengene, og du kan velfortjent købe den helt rigtige cykel. Den du drømmer om. Den røde cykel med den kromfarvede forgaffel og dæk, der giver dig det bedste greb på jorden. Du ved meget om den cykel, gør du ikke? Hvor du vil køre ture, hvordan du vil ræse rundt i skoven, eller hvordan du vil sørge for at holde dig i skinnet og cykle til arbejde hver dag. Sådan var det for mig med graviditet.